det er uanset hvad, så er det jo Ragnarok hernede, så det er ligegyldigt. Vesterbro Torv er et af de mest trafikerede områder i byen. Der er netop lavet nye færdselsregler for området. Det betyder, at man ikke må dreje ind af Vesterbro Torv mod Nørre Allé. Men det viser sig, at mange biler ikke overholder de nye regler. Se selv. Vi skal ikke vente længe, før der reelt opstår kaos på torvet. Mon Ragnarokket fortsætter, når Vesterbro Torv er færdigrenoveret.